Dog. Rudolf Andersen. Professionel cykelrytter. Ja, egentlig så var jeg jo gået på pension, men jeg er oprindelig vandbærer, og nu er jeg så klar igen. Jeg ved ikke, om I har hørt det, men det er kommet frem, at der har været en hel masse doping inden for cykelsporten. Ja, det er sådan nogle præstationsfremmende medicamenter og stoffer, som får cykelrytterne til at køre hurtigere og længere på literen. Det er sådan noget som steroider og EPO og stofferkorter og hvad det hedder sådan noget. Ja, det er jo faktisk ret omfattende. Det er faktisk mange, der har brugt det. Altså både Jesper Skibby og Hamburger og Brian Holm og Bjarne Riis. Ja, de har alle sammen indrømmet, at de har taget det her meget længe efter. Jeg selv Kyllingen og Rene Rolf Sørensen har været beskidte. Ja, de har taget doping. Det er ikke bare noget, der foregår her i Danmark. Nej, Armstrong, han har også taget doping. Ja, så nu har de taget titlerne fra ham en efter en. Så ham, der før var nummer 2, han er nu nummer 1. Også på månen. Det er så det, der gør, at jeg står frem her i dag. Det synes jeg ligesom, jeg skylder min familie og mine sponsorer, ja, og mine fans. Ja, det er dem alle tre, jeg tænker på her. Og selvfølgelig, ikke mindst i respekt over for cykelsporten. Ja, cykelsporten, som har, den har givet mig så meget. Så jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg kan lige så godt indrømme det blankt for alle her i dag. Jeg har aldrig taget noget. Det har jeg ikke. Jeg har ikke taget noget som helst. Aldrig. Det har jeg ikke. Og det er ikke fordi, at jeg ikke har haft lyst til det, eller haft brug for det. Og det kunne jeg måske nok godt have. Men jeg kunne simpelthen ikke finde ud af det. Ja, så jeg ved ikke, altså, hvad skal man tage? Hvor får man fat i det henne? Altså det der EPO, er det noget, man kan købe på internettet? Det ved jeg ikke. Og bloddoping, det er bare slet ikke mig. Det der med kanyler og stikke sig i armen, og jeg får det hele skidt, bare til at sprøjte, så det er ikke godt, når man skal ud cykle langt. Så. Nej, mine prøver, de har altid været helt rene, og de har været mine egne. Ikke som ham, der snød og gav dopingkontrollen sin kones prøve. Ja, han blev da frikendt for doping, men fik at vide, at han var gravid i 3. måned. Men mine prøver, de var så rene, at holdlederen, han delte ud af til alle de andre på holdet. Det er bare for, at de kunne se, hvordan en ren prøve, den så ud. Ja, det kan vel ikke være, fordi han ville snyde. Nej, men jeg vil lige så godt sige, altså uden de der doping og præstationsfremmende stoffer, så havde jeg jo svært ved sådan at for alvor at følge med helt forrest frem i feltet. Så ja, jeg har faktisk aldrig vundet noget. Indtil for 14 dage siden. Så viser det sig pludselig, at jeg har vundet Tour de France 2 år i træk. Ja, i første år, der kom jeg ikke gennemført, jeg ikke var 18 år, blev nummer 107. Men efterhånden, som alle de andre, de var taget for doping, så de taget titlerne fra dem. Ja, og så blev jeg ringet op om morgenen, og jeg fået at vide, at jeg havde fået bronze. Et par timer senere havde jeg fået sølv, og hen ad klokken 4, der havde jeg fået guldmedalje. Først i 96, og så dagen efter ringede de og sagde, at jeg også havde fået guld i 95. Ja, der gennemførte jeg ganske vist ikke løbet, men jeg var den, der kom længst, og den, der ikke havde taget noget. Jeg har faktisk også fået tilbudt et guldmedalje i et par af de helt store forårsklassikere, som jeg ikke engang deltog i. Så det er
sådan set det, der har gjort, at jeg nu har fået blod på tanden igen. Ja, så nu er jeg begyndt at cykle igen. Fundet min gamle cykel frem, og mine sko og det hele. Det spiller. Ja, og Team Danmark, de er helt oppe at køre. De er helt ellevilde. De vil have, at jeg skal med til OL. Ja, som de siger. Rudolf Andersen. Ham, der står tilbage på sejrsskamlen, når alle andre er taget for doping. Jeg skal faktisk også med i Post Danmark rundt her i Hobro, lige om lidt. Så jeg er egentlig ikke tid til at stå her. Jeg skal ud og træne. Kan jeg